RoboMower er en af de stærkeste robotplæneklipper på markedet. Det israelske firma har produceret robotplæneklipper siden 1995. Det her er S-modellen fra RoboMower. Der kan være lidt forskel på tilbehør og funktioner fra model til model. Forskellen er primært, om det er med eller uden GSM-modul og Power Wheels. Alle S-modeller kan programmeres via app eller direkte på robotten. På modellerne med GSM-modul kan du kommunikere med robotten via mobilt netværk. De største S-modeller kan klare op til 3600 kvadratmeter og helt op til maksimalt 5000 kvadratmeter. Det er dog kun, hvis din plæne er helt lige til. Har du en mindre plæne, kan du med fordel se på en af C-modellerne. Power Wheels er et bredere hjul. På Power Wheels kan du montere RoboGrip, som er med til at give fæstnet i græsplænen. Dette kan være en fordel, hvis din græsplæne er fugtig eller skråner. Den udmærker sig ved at have kraftigere og større klinger end mange af dens konkurrenter. De store klinger og den kraftige motor er med til, at robotten bedre kan klippe højt græs, samt at den ikke tager skade ved mindre kviste og grene. En stor fordel ved RoboMower er dens kantklip. I praksis er det, at klingerne er flyttet helt ud på siden af robotten. Dette gør, at du får et unikt kantklip, blandt andet op til en husmur. Støjniveauet er angivet til 69 decibel. Dette gør ikke robotten til den mest lydsvage. Men jeg vil ikke kalde det støj, jeg vil nærmere kalde det en summen. Den summen opstår ved de større knive og den stærkere motor. Derudover kan du med fordel programmere robotten til at ikke køre, når du er hjemme. RoboMower klarer skråninger på op til 36% eller 20 grader. Den har regnsensor, hvilket gør, at robotten kører retur til sin ladestation, hvis det regner, og derefter udskyder sin start til et vist interval. Det er muligt at lave zoner på robotten. Dette kan være en fordel, hvis din plæne for eksempel er helt opdelt, eller du blot ønsker, at robotten skal starte et sted, før den kører videre til det næste. Når du modtager din robot, følger alt med, som du skal bruge. Mængden af kanttråd og pløkker varierer efter model. Opsætningen af robotten er hurtig. Det, der tager mest tid, er at lægge kanttråden ud. Selve opstarten af robotten tager bare et par minutter. Du skal have kanttråd om de områder, du ikke ønsker robotten kører i, f.eks. bede. Hvis robotten møder større genstande, som f.eks. træer eller en mur, ændrer robotten blot retning. Den har også indbygget tyverisikring, både med alarm og pinkode. Vedligeholdelsen af robotten er minimal. Kniven skal skiftes én gang om året. Det er vigtigt, at knivene er skarpe, ellers vil græsset blive ødelagt og brunt i spidserne. Du må ikke selv slibe knivene, da det kan give ubalance og vibrationer. Robotten kan tørres af med en tør svamp eller en blød børste. Der kan samle sig lidt græs under bunden, især i fugtigt vejr. Dette kan også nemt fjernes. Du kan med fordel købe en overdækning til din robot. Mange bygger selv noget, men RoboMower har også lavet en garage. Dette vil forlænge robotten og batteriets levetid, da det ikke får direkte sol og derfor ikke bliver varmt. Ved køb af en RoboMower får du ikke blot en flottere græsplæne, du får også mere tid til familien. Og den hyppige klipning af din plæne forhindrer mos og ukrudt, samt at vibrationerne fra robotten skræmmer muldvarperne væk. Denne imponerende model for RoboMower er det til virkelig store græsplæner. Kig ind forbi roboteksperten.dk og se mere. Her har vi både de bedste priser og ekspertviden.